Hej og velkommen til TV-lægen. I dag har vi fået et spørgsmål fra den snottede, der spørger, om han har smittet sin mor. Og vi kan starte med at sige, at nej, du har ikke smittet din mor, fordi at en forkølelse skyldes en virus, og en byld skyldes en bakterie. Og en virus, det er en mikroorganisme, der ikke kan formere sig alene, men er nødt til at invadere en værtscelle og overtage den, for derved at kunne lave flere viruspartikler. Og en byld er ofte forårsaget af bakterietypen Staphylococcus. Og en byld, det er så en ansamling af bakterier, der består af pus. Og pus, det er døde hvide blodlegemer, henflydende dødt væv, døde og levende celler, vævsvæske og en stor mængde af kemiske stoffer, der tiltrækker andre hvide blodlegemer til området. Både virus og bakterier, de smitter på samme måde, og det gør de ved berøring, hvor der bliver overført mikroorganismer fra den syge til den raske person. Og før vi vil gå i gang med at forklare, hvordan immunsystemet angriber virus og bakterier, vil jeg lige forklare nogle forskellige begreber. Og vi starter med antigen og antistof. Et antigen, det producerer antistof, og kroppen kan skelne mellem antigener, der hører til kroppen, og antigener, der kommer udefra. Og de er dannet af proteiner eller kulhydrater, og det bedste antigen, der kan bære, det er et, der består både af kulhydrater og proteiner, altså glykoproteiner. De sidder på oversiden af cellemembranen, og det er et fremmed stof, der fungerer som et antigen. Det er dog ikke alle fremmede stoffer, der kan fungere som et antigen, men kun nogle. Og for at det kan blive genkendt som et antigen, så skal det altså have en vis størrelse. Et antistof, det er med i kroppens immunforsvar til at bekæmpe virus og bakterier. Og når kroppen bliver udsat for et fremmed antigen, bliver der dannet et antistof imod det. Og det er sådan, at der er et antistof, der er specifikt for et antigen. Antistof, det binder sig til antigener, der er dårlige for kroppen, og de er også lavet af glykoproteiner. Der er forskellige antistofklasser, og de er IgM, IgG, IgA, og IgE og IgD. Og dem, der fremkommer hyppigst, det er IgM, IgG og IgA. IgM, det er en pentamer med 10 bindingssteder, og det har en lav affinitet, så de bindes ikke godt til antigenet. Det er det første antistof, der dannes ved infektioner. Og IgG, det er altid en monomer og har en høj affinitet, det vil altså sige, at det kan bindes let til et antigen. Og det er det, der er en størst koncentration af i blodet. Og det dannes typisk ved sekundære infektioner, og det kan overføres fra mor til barn under graviditet og ved amning. IgA, den findes både som monomer og dimer, og det har også en høj affinitet, og det produceres i slimhinder og sekater, og det binder mikroorganismerne sammen, så de ikke kan passere slimhinden. Og så har vi fagocytter, hvor vi mest vil forklare om makrofager. Og fagocytter, det er såkaldte ædeceller. Og der er både makrofager, neutrofile granulocytter og dendritter, der er under den her gruppe, der hedder fagocytter. Og det fagocytterne gør, det er, at de optager og nedbryder fremmede organismer ved fagocytose, mens større partikler, de optages og nedbrydes ved endocytose. Alle fremmede antigener. B-cellen kan lave antistoffer og deler sig og differentieres til antistofproducerende plasmaceller og hukommelsesceller. Til hjælpeceller er T-celler, der både stimulerer B-celler og T-dræberceller. Og de har et hjælpeprotein, der bindes specifikt til MHC2 og som hjælper sammenkoblingen af T-hjælpecellen og det antigen-præsenterede celle. B- og T-celler tilsammen har et enormt antal receptorer, som er meget forskellige i deres antigenbindende områder. Den enkelte celle har kun én receptor. B-cellereceptoren er membranbundet og magen til det antistof B-cellen udskiller, når den er aktiveret og differentieret til plasmacelle. T-cellereceptoren minder om immuglobulinerne, men er specielt tilpasset til at optage antigener fra fremmede proteiner eller patogener.
Og det kan bindes til antigenfragmenter, som præsenteres på overfladen af antigenpræsenterede celler. Antigenpræsenterede celler er dendritceller, der har optaget et patogen og er aktiveret og vandrer mod lymfeknuderne. Dette gøres for at præsentere antigenet for T-cellerne. Dendritcellen præsenterer antigenet ved hjælp af MHC-proteiner. Der findes 2 MHC-klasser. MHC-klasse 1 er molekyler, som findes på alle celler undtagen kerneløse celler som røde blodlegemer. De præsenteres for cytotoksiske T-celler. MHC-klasse 2 er molekylerne, som findes på dendritceller, makrofager og B-lymfocytter. De binder typisk peptider, som stammer fra fremmed materiale, der er optaget i disse celletyper ved fagocytose. Antigenpræsenterede celler viser antigenet til T-dræberceller og til T-hjælpeceller. Kroppen er mest interesseret i at slå MHC1-molekyler ihjel, da den har virus i sit DNA, det vil sige, at den celle, der præsenteres, er syg. I MHC2 har makrofagen selv nedbrudt det fremmede, det vil sige, at MHC2 er en budbringer, mens MHC1 fortæller, at den selv er inficeret. Der findes forskellige organismer og mekanismer, som er med til at forhindre, at kroppen slår egne celler ihjel. Din mors byld skyldes en bakterieinfektion, og immunsystemets reaktion på en sådan infektion afhænger af, om bakterien lever på eller i cellerne. Din mors byld skyldes en bakterie, som lever på cellerne, da bakterien netop kommer udefra og herefter inficerer cellerne. Bakterien kommer ind i kroppen, som ses ved ettallet på figuren. Denne bakterie har antigener på overfladen. Den bliver optaget og nedbrudt af en antigenpræsenterende celle, som er en dendritecelle eller en makrofagcelle. De optager bakterien ved fagocytose og nedbryder den ved hjælp af de bakteriedræbende enzymer, lysozymer. Præsenterer cellerne antigenerne på en MHC2-molekyle, som de har siddende på overfladen. En T-hjælpecelle, som genkender antigener på overfladen, kommer forbi. T-hjælpecellen har en T-cellereceptor, som findes i mange udgaver, men hvis denne lige præcis passer med antigenet, binder den sig til MHC2-molekylet. Og for at dobbelttjekke, om den skal binde sig, har den også et hjælpemolekyle, CD4, som også skal kunne binde sig til MHC2-molekylet. Hvis begge af disse kan bindes, handler til hjælpecellen. Den antigenpræsenterende celle udskiller cytokiner, som herefter aktiverer til hjælpecellen og gør, at den kloner sig, så der er større chance for at bekæmpe bakterien. Den aktiverede til hjælpecelle vil binde sig til en B-celle, som ligeledes har optaget de samme antigener og udstiller antigenet på MHC2-molekylet, og alt det her ses ved totallet på figuren. Denne sammenkobling og til hjælpecellens udskillelse af cytokiner aktiverer B-hjælpecellen, som resulterer i, at den deler sig og bliver til plasmaceller og B-hukommelsesceller, som ses ved tretallet på figuren. Cellerne udskiller herefter antistoffer, som er specifikke for antigenet, således at bakterien binder sig til plasmacellen, som ses ved firtallet på figuren. Denne sammenkobling gør det nemmere for makrofagerne eller dendritterne at finde bakterien og herefter nedbryde den. Samtidig bliver der også lavet nogle antistoffer, som vil bindes til B-hukommelsesceller, som ses nederst til højre på figuren. Disse bliver liggende i kroppen i lang tid, indtil man møder infektionen igen, hvor T-huskecellerne vil genkende bakterien hurtigere igen, og dermed nedbrydes bakterien hurtigere. Når en T-hjælpercelle bindes til en antigenpræsenterende celle, udskiller den cytokiner, som er signalmolekyler. Disse cytokiner aktiverer T-dræberceller. Når T-dræbercellen så møder en virusinficeret celle, der præsenterer antigener på MHC1-molekylet, vil T-dræbercellen blive aktiveret. Antigener, der præsenteres på MHC1-molekylet, er fundet inde i cellen. Det er f.eks. antigener fra virus som forkølelse. T-dræbercellens T-cellereceptor genkender det præsenterede antigen, hvorefter T-dræbercellen ved hjælp af CD8-hjælpemolekylet bindes til MHC1-molekylet. T-dræbercellen udskiller derefter specifikke cytokiner, der her fungerer som cytotoksiske stoffer, altså celledræbende stoffer.
T-dræbercellen udskiller f.eks. periforin, som danner huller i cellemembranen på den inficerede celle. Grundet det osmotiske tryk sprænges den inficerede celle, og viruspartiklerne befinder sig nu ude i det ekstracellulære miljø, hvor makrofager nu kan fagocytere viruspartiklerne og nedbryde dem. T-dræbercellens opgave i immunsystemet er nemlig at dræbe inficerede celler og dermed stoppe produktionen af nye virus. Bylder kan behandles med antibiotika, der hjælper immunforsvaret med at bekæmpe bakterien, der forårsager bylden. Forkølelsen kan kun lindres og ikke direkte behandles, da man ikke kan behandle en virus.